FIFA-dommer Martin Ingvarsson kan lade sin lille sorte bog ligge i omklædningsrummet. Til dagens træningskamp mellem Landskrona og Herfølge skal den lille terminal, som afløser blok og papir, prøves for første gang. Det skal bli spændende. Det er første gang, jeg skal anvende den i dag. Det svenske fodboldforbund udstyrer fra sæsonstarten alle dommere med en lille computer, som skal gøre det mere enkelt at holde styr på kampene. Den håller reda på väldigt mycket, men det är på ett enkelt sätt. Ja. Sen allt som händer, allt som han gör på planen med mål, varningar, det behöver han aldrig skriva ner, utan det håller den automatiskt på tidsangivningen. Den svenske opfinder viser computerens forskellige muligheder frem, blandt andet den lille båndoptager, der gemmer alt det, der bliver sagt til dommeren. Så man skal passe lidt på, hvad man siger. Der kommer nogle grimme ting engang imellem. Den tidligere danske topdommer Kim Milton ser muligheder i den svenske opfindelse. Jeg synes, det er et spændende forsøg, der kan bringe dommeren ind i den elektroniske verden, væk fra fyldepen og blok. Men man skal også tænke på, en gang imellem, så er der et spil fra dommeren til spillerne også, som måske ikke altid tåler at komme på bånd. Dagens træningskamp mellem Landskrona og Herfølge blev afviklet uden de store protester og med en 3-1-sejr til Herfølge.